Det han gør her, det er at fange de moderfisk, som vi skal bruge lige om lidt. Nu kommer han med vores moderfisk, som er bedøvet. De er bedøvet sådan, så at de slapper af, og de er nemmere at få æggene ud af, og så de ikke kan mærke vores håndtering. Jeg tager lige fisken lidt af på buen her for vand og slim, og der må helst ikke komme vand med ned til æggene her, før at vi har befrugtet den med sæd og mælk fra hannerne af. Det er også derfor, at vi står inde i et telt her, så det ikke regner ned i æggene. Og her stryger jeg så æggene af fisken ved stille og roligt og tryk fisken på buen og stryg min hånd ned mod gattet, hvor æggene så kommer ud. Vores fisk, de er 3 år gamle, før de bliver kønsmodne. Jeg kan se på måden, fisken er klar til at blive strøgnet ved at mærke på den. Jeg kan mærke, at den er blød, så æggene er løse i buen af den. Og hvis jeg klemmer lidt på den, så kommer der også meget nemt æg ud af den. Og så ved jeg, at den er klar. Det skal helst være plusgrader, når vi stryger, sådan så æggene ikke får frost, for så dør æggene, og så når vi ikke at befrugte dem. Hannen er aflivet nu, så tager vi gronaderne, som det hedder, eller sædposeren ud. Så tør jeg lige dem af for eventuelt blod eller vand. Hverken æg eller sæd må komme i kontakt med vand, før at de har befrugtet æggene. Så tager jeg sæden, så det kommer ned til æggene. Nu er vi kommet sæden ned til æggene. Så rører vi stille og roligt rundt, så det bliver blandet, og alle æg kommer i kontakt med sæden. Så lader vi det stå i 5-10 minutter, hvor de så kan få lov til at blive befrugtet. Vi skyller æggene rene for eventuelle skaller og sædrester. Så lægger vi dem op i klækbakken, og så skal de ligge der, indtil de bliver øjenæg og klækker. Lige så snart ægget kommer i kontakt med vand, så suger den vand til sig og starter sin proces med at danne fostre. Det vi har her, det er øjenæg. Det er det næste stadie efter befrugtningen af æggene. Det er simpelthen, hvor at fosteret det er ved at udvikle sig ind i ægget. Og det hedder et øjenæg, fordi at man kan se øjnene på fosteret ind i ægget her. Og hvis man lige så stille rører ved dem og kommer tæt på, så kan man også se fosteret bevæge sig ind i ægget. Her har vi så nogle æg, der er klækket. Når de klækker, så klækker de med en blommesæk, som er den der orange-røde bold, de har på maven. Den lever de af de første cirka 14 dage. Det her er cirka en uge siden, at de klækkede, og om en lille uge, jamen så vil de have brugt den blommesæk, og så vil de komme op i vandoverfladen og stå og svømme, og så vil de først der begynde at ligne en fisk. Når de så kommer op og svømme i overfladen, så kan vi så begynde at håndfodre dem med noget tørfoder, som de så vil leve af derfra. Her på dambrugen i Jylland har vi fisken til at gå i 2 år, inden de bliver sat ud på havbruget i Musholm. Og her gør vi alt for, at fisken trives og ikke bliver syge. Vi vaccinerer vores fisk, inden de sættes i havet. Det gør vi for at styrke fiskens immunforsvar og for at undgå eventuelt fremtidig brug af foderlægemiddel. Vaccinationen foregår ved, at fisken kommer op i bedøvekar, hvor de hurtigt bliver bedøvet. Herefter kommer de op i en rende, hvor de bliver puttet i nogle stationer efter størrelse, hvor de hurtigt og skånsomt bliver vaccineret. Herefter kommer de tilbage i vandet, hvor de vågner efter nogle få minutter.